købe det lige fra fotosystemet. Nej, hvor lækkert. Vi kan jo ikke høre, at vi får dig i skolen. Nej, det skal ikke. Værsgo. Værsgo. Sikke en god dag og afslutte dagen på. Både at afslutte dagen på. Sikke en god måde at afslutte dagen på. Prøv lige at sige den igen. Det var ikke særlig. Ej. And the Oscar goes to. Okay. Okay. Det må være fraklip, så det skal smides ud. Ja. Sikke en dejlig måde at afslutte dagen på med solnedgangen. Det må man sige. Ja. Ja, det er ret flot. Og værsgo. Vi prøver lige nu, fordi det er sådan en kæmpe stor strand, vi er på, og hvordan det er at løbe med lukkede øjne, indtil man bare ikke kan mere. Og Mads, han siger, at han har set noget Mythbusters. Nej, det er mig, der sagde det. Andreas sagde, at han har set noget... Andreas sagde, at han har set noget Mythbusters. Vi prøver bare, tror jeg. Vi skal bare løbe. Vi skal over til Allan. Vi skal løbe over til Allan. Vi skal have lidt mellemrum, tror jeg. Ja. Stop og pisse! Vi kan købe morgenbrød herinde. Det gør de i stedet for at gå over på caféen. De har alle verdens ting. Har de kaffe og sådan noget derinde også? Det er sgu det vigtigste. Ej, jeg tror ikke, de kan købe færdig kaffe derovre, men det kan du jo købe derovre til. Jamen det er vigtigt at prøve. Det er vigtigt, kaffe det er det vigtigste. Det er det, ja. Altså, vi skal også have benzin. Jeg kan ikke køre uden kaffe. Jeg kører ingen steder uden kaffe. Hvordan er du kommet herop? Men det var rimelig fedt. De havde lige... Ja, de havde jo det her. Shine bright like a diamond! Skal vi lige skifte den her også? Den har sgu da også fået et top. Larmer jeg meget. Jeg snakker højt. Skal man skal fiske i blåvand. Vi kan da snakke lidt om turen indtil videre, hvis det er. Hva? I stedet for at sidde og æde. Kan du ikke lige sige til Allan noget med, at så tager de andre op og handler? Kører de andre op og handler? Allan? Ja, jeg tror de kører op og handler, fordi at vi havde ikke plads til mere... mad på vores cykel. Hvordan er det at være ude i naturen og skide? Jeg tror ikke, vi skal filme. Jo, det skal vi netop filme. Jo, nej. Det er en del af fri. Du kan godt fortælle om, hvordan det er at toilisere ude i naturen. Nej, det ved jeg ikke. Nå, men det vil jeg gerne. Det tror jeg ikke, at folk de er så vilde med. Altså. Det kommer, ja, det kommer jo med, Christian, det her. Mm. Det vi sidder og snakker om lige nu, det kommer med. Nej. Kan du lige forklare, hvordan man laver et godt bud først? Vi skal bare se det der med, at det bliver tændt op, og så kan det være fedt, hvis det er GoPro. Vi skal lige stå sådan, indtil det lige bliver stort. Ej, hører det? Bare lige sådan, tænder nu skal vi tænde et bål, vi har lavet af kviste og avis, som vi har lånt af de to piger, der sidder derovre. Hvad hedder I? Helena og Katrine. Jeg ved ikke, vi filmer lidt, fordi at vi filmer alt, hvad vi laver. Sådan, det handler om fire drenge på motorcykeleventyr. Og så, ja, det er derfor, vi går rundt og filmer. Og sådan. Jeg håber, det er i orden med, at... Ja. Godt. Det har været en god dag. Det var god mad, Christian, du har lavet der. Rigtig godt. Så er der banjo.